Sammen. I dag starter jeg mit eget Poulsens køkken. Og jeg har taget en fra The Ducklings med Gustav. Ja, hej. Og i dag så skal vi bare lave sådan en video. Så hvad starter vi med? Vi starter med at smør. Tag 80 gram smør. Og putte det i. Så. Og så bagefter tager vi 4 dl sukker og putter det i. 4 dl sukker i 100 gram. Nej, 500 gram. Så skal vi mixe det inden. Og så mixer vi det. Ja, det er dårligt. Den der, ja. Og så, hvad skal jeg sætte den på? 3 minutter. Det går langt. Så er vi færdige med at mixe, og nu tilsætter vi 2 æg. Jeg slår lige ind. Og alle sammen, vi bager chokoladekage! Yeah! Og så mixer vi igen. I hvor lang tid? Et antal tid. Og vi siger opskriften, eller vi skriver opskriften nede i kommentaren. Nede i kommentaren. Ja, nå. Nu skal vi proppe alle de tørre ingredienser i. Det er alle ingredienserne, undtagen mælk. Så er der Kakao. Bagepulver. vaniljesukker. Og så mel. Næsten lidt af mælk. Mel. Og så sætter vi den til at diske igen. Ja, you know what? Det støver. Hey, you. Nu har vi så Og alle ingredienserne sammen. Så nu mangler vi bare Må jeg få æren? Må jeg få æren? Ja, det var det godt. Yeah! Mælk party! Mælk party! Ja. Og så sætter vi den til at røre igen. Wow! Vi ses! Kagen smager godt! Woo! Ja, men vi skal prøve. Jeg melder mig til det der Masterchef Junior. Swag! Hvad laver du? Basim ikke også bare, Så savnede Heidi, ikke også? Så gik han på fritter i stedet for bygge. Ja, det var bare det meget godt så snakket. Nu skal vi lige til at proppe kagen i formen, så skal den i ovnen i 40 minutter, tror jeg. Men det bliver sikkert rigtig godt. Vi ses. Nu har jeg fået lov til at spise noget af kagen. Yeah! Eller dejen. Hej. Ja, så nu er der kun 4 minutter til vi skal have kage. Woohoo! Ja, jeg vil godt have den varm. Så ja, hvad er det vi snakker om? Nå ja. Gå ind og skriv nogle kommentarer eller nogle spørgsmål om hvordan vi har mødt hinanden, mig til Ducklings og sådan noget. Fordi vi skal lave en Q&A, og så ja, goodie. Nå, vi ses lidt senere. Og I må godt skrive spørgsmålene ned i kommentarfeltet, eller inde på Facebook til Nicolas Poulsen. 5 minutter til kagen er færdig. 5 minutter til vi skal smage kagen, ellers er det 6. Glæder mig virkelig meget. Alle sammen, nu er kagen så færdig. Ja, den er. Gå lidt af. Tada!
Er den ikke bare blevet flot? Ja. I kan godt hyre mig. Jeg skal have 30.000 timen. Ja. Ja. Nå, nu er vi kommet til det, vi allermest glæder os til. Smagsprøven. Skal jeg skære? Ja. Men ikke skal så stort stykke. For helvede, den er lidt varm. Det er 2 stykker. Ja, ja. For helvede, den er varm. Så kom lige med til lærken. For helvede. Ej, hvor ser den god ud. Så er der kage. Tag den første bid. Tid til at smage. Hold kæft, den smager godt. Den kan jeg godt anbefale. Ja. Jeg skriver opskriften nede i kommentarfeltet. Husk, den er nede i kommentarfeltet. Kæft, den smager godt, mand. Den bliver stadig lidt varm, men den smager kraftigt godt. Ja. Ja. Nu spiser jeg kagen lidt senere. Nå. Vi ses alle sammen. Gå ind og subscribe. Eller på dansk. Abonner og like videoen, hvis I kan lide den. Bare et lille bitte like. Det vil jeg blive meget glad for. Og hej. Ja, Husk, det er nede i kommentarfeltet er opskriften.